Hej alle sammen, inden den her video starter, så vil jeg minde jer om, at I kan købe Mikkel Trier merch på det øverste link i beskrivelsen. Så kommer I herind og prøver at se alle de lækre ting, der er. Der er t-shirts, hoodies, der er en box, og der er alt muligt, okay? Altså, og en skoletaske, altså, det er jo, I er jo lige startet skole igen, ikke også? Så ja, skoletasken, den er faktisk meget nice. Men ja, det er det øverste link i beskrivelsen. Hop ind og tjek det ud, før det er for sent, og før det hele er udsolgt. Nyd videoen. Vent. Hvor er jeg? Mr. Lame Ape? Åh, oh, nej, jeg kan ikke tåle gulerødder. Hvad? Jeg kan heller ikke tåle gulerødder. Hvem kan tåle gulerødder? Hvad? Nå, jeg havde et mareridt, jeg skulle spise grøntsager. Jeg har også et mareridt lige nu. Hvor er vi henne? Åh, nej. Niv mig i armen. Vi er på en skole. Ej, okay. Jeg ved godt, hvad det her er for en type video. Det her er en af de der typiske videoer, jeg altid skal være med i, som er gyseragtigt, hvor der sker et eller andet farligt, fordi vi er på en skole. Det er gyser, det er. Det er en skole. Okay. Åh nej. Men hvilken skole? Og hvad skal der ske? Vi er i klasseværelse 8. Nej. Det ved jeg ikke, men det er mega uhyggeligt. Prøv at se, hvor uhyggeligt det er. Åh nej. Hvorfor skal vi være på en skole? Hvorfor skal vi være på en skole? Det ved jeg ikke. Det ved jeg godt nok ikke. Og hvordan er vi havnet her? Kan du huske noget? Jeg ved det ikke. Okay, det er skolegården. Og der er ikke nogen. Der er bare helt tomt. Jeg kan ikke huske en disse. Du inviterede mig over til, at vi skulle sidde og se noget film. Og så, ja, så faldt jeg i søvn. Og nu vågner vi her. Ja. Det kan være, jeg kan ikke huske, hvad det var, vi sad og så. Men det kan være, vi er røget ind i det. Nej, det ved jeg ikke noget om. Jamen, jeg ved ikke, hvad vi så. Nej, det ved jeg heller ikke. Jeg plejer ikke rigtig at interessere mig for det, du viser mig. Nej, ja, lige præcis. Det gør du faktisk ikke. Skal vi se diskutere det nu? Vi er på en skole. Det er uhyggeligt nok i forvejen. Der er ingen grund til at diskutere det. Men hvor er vi? Jeg ved det ikke, altså. Jeg ved det seriøst ikke. Okay, vi hvad er det derovre? Hvad? Om vi kan komme ud? Jeg tror da godt, vi kan komme ud. Ej, hvad er det for et sted, det her? Okay, der er i hvert fald træer, så der er et sted, man kan gemme sig. Ja, okay. Så synes jeg, vi skal gå over og gemme os. Jamen, hvor? Bag under træ, eller? Hvad står der der? Marcelona skole. Okay, altså Marcel er jo ret fint navn, kan man sige. Jamen, der, prøv lige at tage stille. Marcelona, hvor har vi hørt det henne? Men det ved jeg ikke. Jo, jeg ved det. What? Hvordan er vi? Det er Bob og Bob. Vi er inde i... Det var det, du sagde, jeg skulle komme over og se. Nej, er vi... Hvordan er det sket? Er vi røget ind i Bob og Bob? Hvad er Bob og Bob? Du ved godt, hvad Bob og Bob er. Hvor skulle vi vide det fra? Jeg ser ikke sådan noget pis. Gider du godt at... Ved du hvad? Ind med dig igen. Ind i skole. Du skal eftersidning og alt muligt. Nej, jeg vil ikke ind i skole. Okay. Undskyld. Okay. Bob og Bob, okay. Det er verdens bedste show. Okay, hvorfor har jeg så ikke set det? Jamen, fordi du er dum. Du så det i går aftes, altså. Ja, der faldt jeg jo så i søvn. Ja. Og det har du jo så også gjort, så hvor spændende har det lige været. Altså. Okay, men altså... Hvad? Men Bob og Bob, altså er det den samme person? Nej, det er ikke. Altså, Bob er meget sejere end Bob, ikke? Okay, det tror jeg godt på. Ja. Så, men... jeg ved, hvor vi skal tage hen. Okay. Men nu er vi inde i Bob og Bob, ikke også? Ja. Der er en natklub. Okay, den er på. Jeg er helt klar på fest. Okay, yes, kom. 6 feet under. Okay, så det er en kældernatklub? Ja, det er det. Altså, det er verdens bedste natklub, det her. Prøv at se her. Så er der en VIP der. Okay, det må kun være de seje mennesker, der fester der. men det var her, hvor Bob og Bob de mødtes. De mødtes på en natklub? Ja. Okay. Det gjorde det. Så de sad begge to og sad i VIP'en? Eller hvor mødtes de hen? Nej. Altså, så har de drukket i baren, og så... Det gør rigtige mennesker. De mødtes i... Nej, de mødtes ude på toilettet, da de stod og tissede over kors. Undskyld, hvad? Det var simpelthen så sejt, altså. det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Hvem møder hinanden, der tisser over kors? Jeg derude, der sidder og kigger med. Har I nogensinde mødt nogen af jeres venner ved at tisse over kors? Hvor mange af jeres venner har I tisset over kors med? Men tror du, de er derude, eller hvad? Vi kan prøve at kigge. Okay, ja, så var det herinde.
Så der, der er ikke var nogen. Men jeg skal altså tisse. Det skal jeg faktisk også. Nå, Nej. Skal vi ikke prøve at tisse over kors? Okay, hør lige her. Klip videoen nu, fordi altså, jeg synes faktisk, det lød rimelig sejt, men jeg gad ikke at sige det, mens at de andre de kunne høre. Så klip videoen nu, vi gør det. Vi bare klipper det fra. Okay, ja, selvfølgelig. Okay. Ja, okay. Hvorfor føles det lidt, som om man har prøvet det her før på en eller anden måde? Vi ved det ikke. Det er første gang for mig. Er du sikker? Ja, nå, det var altså rart, det der. Ja, det var det. Nå, ja. Ja, jeg gider ikke vaske hænder. Nej, det gider jeg heller ikke. Sådan noget gør jeg ikke. Altså, hvem vasker hænder i dag? Nej, det er kun, hvis der er andre, der står på toilettet, så vasker man hænder. Ja, bare lige for at vise, at vise, at man gør det. Men når man så er alene, så gør man det ikke. Nej, det gør man ikke. Altså. Nå, men der var de altså ikke. Nej. Jeg tror, jeg ved, hvor de er. Måske på arbejdet. Der, hvor de lavede telefonfis. Altså. Kom, skynd dig. Ja, så er vi her godt nok, men jeg kan ikke se dem nogen steder. Der er da ikke rigtig nogen på arbejde. Nej. Altså, er det her ikke et callcenter af en eller anden art? Oh, vent. Jeg ved det. Bob, han plejede at have kontor op ovenpå. Er Bob? Eller Bob? Bob. Nå, okay. Ja. Okay, kom. Så der. Han sad heroppe på sit helt eget kontor. Der han heller ikke. Det var her, de plejede at lave telefonfis. Med Dr. X. Åh, nej. Hvad? Hvem er Dr. X? Han er en af de største skurke nogensinde. Måske er de der, hvor skurken han er. Og det kan være. Vi er der næsten. My god. Hold lige kig ned. Du kan ikke engang se bunden mere. Altså, kom nu, altså. Du kan simpelthen ikke være i så dårlig form, altså. Det kan jeg da. Ja, okay. Fedt. Okay. Det var lige her, hvor at de stod og kæmpede mod Dr. X, og hvor kom Keen hjælp? Hvem de? Når kom Keen? Okay. Bob. Har han været med? Ja, han har. Altså, så kan det jo ikke være en helt lorteserie. Nej, vel? Nej, okay. Men det var her, hvor de stod og kæmpede mod Dr. X, og det gik bare helt galt, altså. Okay, jeg kigger lige. Okay. Hallo? Er der nogen? Er de hernede? Nej. Au! Ja, du skal passe på. Okay. Det brænder lidt. Hvad skal vi gøre? Jeg kan simpelthen ikke klare det her mere. Vi er bare havnet inde i den her verden, og jeg kan ikke mere. Og vi havnede i en skole, og det var mega uhyggeligt. Og jeg ved ikke, hvad vi skal gøre. Altså, bare der var et eller andet sted, hvor der stod, hvad den vi skal gøre. Altså, jeg kan ikke mere. Okay. Og det skulle du have sagt noget før, faktisk. Hvad? Jamen, det er fordi, at jeg har haft den her et stykke tid, lige siden, at vi var på skolen. Har du... Eller, ikke, lige siden vi spawnede, så har jeg haft... Har du haft et svar hele tiden? Jeg ved ikke, om der er svar. Jeg har ikke kigget i den. Jeg var på en skole. Jeg nægter at læse bøger, når jeg er på en skole. Altså, alle jer derude, er I ikke lige startet i skole? Vil I læse bøger? Nej. Okay, det forstår jeg godt. Men så giv mig en... Ja, tak. Okay. Vent, der står noget. Find det sted, hvor Bob holdt fest, og I er fri igen, og Bob og Bob kommer tilbage igen. Men ved I derude, hvor Bob han har holdt fest henne?